af Morten Fransen og Line Geertsen. Politikerne bør give socialtilsynet flere beføjelser til at holde øje med økonomien i og omkring private socialpædagogiske opholdssteder. Sådan lyder det fra to eksperter, der især efterlyser adgang til at se regnskaber for selskaber, der har samme ejerkreds som opholdsstederne, og som handler med opholdsstederne. Den mest effektive måde at få tilsynet til at fungere skarpere, det er at udvide deres adgang til at se de regnskaber, der er for de her selskaber, siger Per Nikolaj Buch, der er professor i økonomistyring ved Aalborg Universitet. Drabet på købmanden et skæbnesvangert møde med en psykisk syg ung mand kostede købmand Finn Dej Nåsen livet. Kunne det have været undgået? DR Nyheder har undersøgt sagen. Vil du noget, så skriv til drundesuppenesnabel@dr.dk. Se tema, han var med i en ekspertgruppe, der skulle følge socialtilsynenes arbejde med at implementere den nuværende tilsynsmodel og har derfor indgående kendskab til området for socialpædagogiske opholdssteder. Ser kun pengestrømme i dag, som reglerne er i dag, har socialtilsynene ret til at se på de pengestrømme, der går mellem opholdsstedet på den ene side, og de selskaber, der har samme ejere, på den anden side. Læs også, ejere af opholdsstedet tjente over 1 million på at sælge brugt inventar til sig selv, men pengestrømmene alene gør det svært for tilsynene at komme til bunds i sagerne i de tilfælde, hvor der er mistanke om, at et opholdssted forsøger at føre pengene over i andre selskaber, mener Per Nikolaj Buch. Hvis det er den samme håndfulde mennesker, som ejer nogle selskaber, hvor der er ejendomme i det ene selskab, og der er ansat vikarer i det andet selskab, og så drives tilbud i det tredje selskab, hvorfor skal tilsynet så ikke bare have alle tre regnskaber og have lov til at se dem, lyder det fra professor Per Nikolaj Buch. Sorte tilsynshuller, det er ikke i striden med reglerne, for eksempel at leje ud til sig selv, eller at bruge vikarer fra et bureau, som man selv ejer, så længe det sker på markedsvilkår. Men opholdsstedernes udgifter, herunder husleje og løn, bliver i sidste ende betalt af det offentlige, fordi opholdsstedernes omkostninger er afgørende for, hvor mange penge opholdsstedet får fra kommunerne for at have de unge boende. Læs også, millioner regning for vedligehold af private opholdssteder havner hos det offentlige, derfor bør tilsynet have fuld adgang til oplysninger om den slags selskaber, mener Leif Christensen, der er adjunkt på CBS. Og har 20 års erfaring som revisor. De er egentlig en slags sorte huller, rent tilsynsmæssigt, for man har ikke adgang til information om det, der sker i de enheder. Det er vigtigt, fordi det er skatteydernes penge, siger han til DR Nyheder. Minister, opholdssteder skal ikke være pengemaskiner. Socialdemokratiet er klar til at give tilsynene flere beføjelser. Jeg går bestemt ind for, at vi får så stor grad af gennemsigtighed som muligt, så myndighederne får indsigt i, hvad der bliver vores skattekroner brugt på, siger partiets socialordfører Pernille Rosenkrantz-Theil. Socialminister Mama Sado, K, skriver til DR, at hun til efteråret vil drøfte med de øvrige partier, om socialtilsynene har de beføjelser, de har brug for. Det vigtigste for mig er, at kvaliteten er i top, når vi anbringer børn og unge. Derfor er det netop så vigtigt, at vi har et vågent socialtilsyn, og det er selvfølgelig heller ikke meningen, at opholdssteder bliver pengemaskiner, skriver ministeren til DR. Millionindtægter på at leje ud til sig selv. Socialpædagogiske opholdssteders økonomi er kommet i fokus, efter DR har lavet en række historier om Hjort Højgaard, der driver en række socialpædagogiske opholdssteder for udsatte børn og unge. Læs også, efter kritik af opholdssted, direktør stopper øjeblikkeligt. Hjort Højgaard har fået hård kritik for deres håndtering af en psykisk syg ung mand, der i dag er sigtet for drab på en nordjysk købmand. Siden er det kommet frem, at Hjort Højgaard-ledelsen, især den netop fratrådte direktør, har fået millionindtægter på at eje de ejendomme,
som opholdsstederne lejer sig ind i. Læs også, ejere af opholdsstedet tjente over 1 million på at sælge brugt inventar til sig selv. Hjort Højgaard afviser kritikken med henvisning til, at huslejerne er fastsat på baggrund af valuarvurderinger. Hjort Højgaard opholdsstederne og ejerkredsens øvrige selskaber har i alt fået mindst 170 millioner kroner fra landets kommuner for forskellige ydelser de seneste 5 år.